Så får vi min chinchilla Tilda med. Min film. Og I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Med det samme, når I får tid til det. Så er det bare med at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme med min søde ratatilla Tilda. Denne her film bliver en lang film. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Ja, min kæreste Louis, han er til sommerfest. Ude på hans arbejde. Han kommer sent hjem i aften. Sådan der. Så får du lige lidt mere nu. Ej, fint. Den fra Tilden, den fra Tilden. Hvad laver du, Tilden?